Rebecca, og jeg har Mango med her, og jeg vil vise jer lidt med, hvordan jeg træner sit videre fra, når jeg gik fra de små valpe, og så op til, nu skal de til at øve sig i at blive siddende. Mango, kom. Dygtig. Og hun får lige et par godbider for at blive siddende, så hun lige får startet op, at det er det, vi gerne vil have, hun gør. Dygtig. Og så går jeg bare i starten en lille smule tilbage og frem igen, og får hun en godbid for det. Og her kan man bruge både dygtig eller en klikker til at markere, at det er det rigtige, det du gør. Dygtig. Dygtig. Super. Og på den her måde kan man hurtigt og nemt øge afstanden, så man går længere og længere væk fra hunden, og man også venter længere og længere tid. Og man kan begynde lige så stille også at lave nogle distraktioner, at man måske taber nogle godbider ned ved siden af sig, eller finder dem frem her allerede, og putter dem op i sin hånd og venter på, at hunden bliver siddende, og den sidder fint og venter.